Den gør det ikke. EU-domstolen. Hvilken rolle har domstolen i EU-samarbejdet? Det er jo os, der sørger for, at EU-retten den anvendes, altså at alle EU-borgere de har ens forhold, når det kommer til EU. Vi hjælper med at fortolke EU-retten for de nationale domstole, så vi undgår, at der kommer en misforståelse. Hvordan har den rolle udviklet sig i forbindelse med traktaterne? Ja, men den har i små ryk fået mere indflydelse i forbindelse med, at traktaterne er kommet. Førhen, der havde vi ikke lige så stor indflydelse, men det har vi nu. Så man kan sige, nu er vi ligesom over, end vi var før. Hvilke sanktionsmuligheder har domstolen? Ja, men vi tager os også af traktatbrudssager, det vil sige, hvis et EU-land har begået en forbrydelse, som strider imod EU-retten, så giver vi dem en dom, og hvis de så ikke retter sig efter dommen, så får de en bøde. Forklar domstolens rolle i Metock-sagen og dagpengesagen. Ja, men vi gik ind og vurderede og konkluderede, at man altså ikke, og det er vigtigt at understrege, ikke må nægte familiesammenføring på det grundlag, at man altså ikke tidligere lovligt har haft en opholdstilladelse. Dagpengesagen i Danmark. Ja, vi var lige inde og tjekke på et hjemmeside, og det lød således, at EU-konventionen den har truet Finland med en retssag ved EU-domstolen, med mindre at finnerne, altså i Finland, afskaffer deres særlige begrænsninger på andre EU-borgeres mulighed for at få de her dagpenge. Det vil sige, at begrænsningerne det altså ligner Danmark. Hvad betyder Lissabon-traktaten for jer? Den betyder det for os, at vi må få lov til at, eller vi har dømmekraften over for de nationale domstole og Folketinget. Lavet af Simone, Huré Louise. og Daniel.